Ja, det starter jo som en rigtig god morgen. Jeg kunne ligesom mærke, at det blev en god dag. Der sker så det, at nissemor hun blev syg, så der er ikke noget risengrød til morgenmad. Og så skynder jeg mig ned ud til kanen, og så bare derudad og ned til byen i Viborg. Ja. Det løber rundt og spørger folk jo, om de ved, hvor jeg, for jeg har ingen anelse om, hvor jeg skal finde den der risengrød henne, jo ikke? Altså, jeg ved det virkelig ikke. Overhovedet. Jeg har jo ingen anelse om, hvor jeg skal gå hen, for jeg har faktisk aldrig været, jeg har aldrig købt risengrød før. Jeg fortsætter bare derudad. Så ender vi lige pludselig hos dame, som siger, at jeg skal bare lige derhen i min forretning, ja. Og så skynder man derhen. Og jeg kommer ind, og ja, det tager jo et stykke tid at finde det derinde, for jeg har aldrig været i en forretning før. Og så sker der det, at der er ikke mere tilbage. Nej. Ej, det er dumt. Tak for i dag.